Den ene af jer skal få den anden til at erkende eller indrømme, at hun har været sammen med hendes kæreste til den sidste fest. Så det er sådan set den overordnede konflikt. Selvfølgelig benægter hun. Det er klart. Nej, det har jeg ikke. Jeg har da ikke været sammen med Børge ude på toilettet der kl. 12. Det var ikke mig. Nej, det var ikke mig. Det kender jeg ikke noget til. Og det skal I improvisere. Det starter vi med. Det var bare sådan der i fredags, ikke? Sådan, da jeg og Børge var til fest sammen. Var I ikke? Det ved jeg så ikke. Slet ikke? Nej. Sådan, overhovedet ikke? Overhovedet ikke. I snakkede heller ikke sammen? Det synes jeg ellers, han nævnte lidt om. Nå ja, der! Ja, det gjorde vi. Ja. Lige kort der er. Kun kort? Ja. Det er sådan kun kort? Ja. Hvor kort? Meget kort. Sådan lige, du ved, hej. Det gør du lidt, du ved. Ja. Okay. Jamen så I var ikke sådan på toilettet, eller? Altså jeg var ikke med. Nej. Okay. Nej. Så I havde ikke sådan sex eller noget på toilettet? Ej, det er ved Gud, vi ikke havde det. Mener du det der helt seriøst? Ja, det gør jeg. Altså. Okay, stop. Josefine, du ved på det her tidspunkt, altså du har ikke set det, men din overbevisning er, at hende der, hun er fuld af pis, ikke også? Altså du er fuldstændig overbevist om på det her tidspunkt, at hun har lavet noget med din kæreste. Okay. Hun har bare det ikke. Så du må gerne få mere til hende på det her tidspunkt, ikke også? Jeg tror også, at jeg er sød, piger. Jamen I var jo til fest sammen fredags, ikke? Jo, det tror jeg, jo. Ja. Vi har ret mange fælles venner, det ved du godt, ikke? Har vi det? Ja, det ved jeg ikke. Nej. Vi har rigtig mange, og der var jo en episode på toilettet, var der ikke? Med dig og en anden. Det husker jeg ikke. Det var så mange. Var der så? Nå. Ja. Jamen, hvad så med dig og Børge? På toilettet? Nej. I fredags? Hvad snakker du om? Ja, altså, I var jo på toilettet sammen. Ej, det ved Gud ikke. I havde jo sex. Nej, det havde vi godt nok ikke. Jo, det havde I. Jo. Hvad så? Hvad var det? 12:30? Ej, var det ikke noget omkring det? Det tror jeg så ikke lige. Nå, hvad tid var det så? Så kører jeg skal ikke have noget klip på start. Der blev du fanget. Okay. Rigtig fint. Prøv at, nu gør vi så det, at vi... det er teater, det skal vi huske. Ja, hun er ikke sur på dig. Josefine, så lægger vi nu en indre modstand ind i dig. Så det vil sige, næste gang, nu starter vi den samme improvisation faktisk forfra, ikke også? Så bliver du i tvivl. Du bliver i tvivl om, altså du er ikke helt sikker på den ene side, så er du faktisk ret overbevist om, fordi vi kan forestille os, at der er nogen, der har sagt til dig, at de har set noget, ikke også? Men så fordi hun jo også er din gode veninde og sidder der og benægter, så bliver det faktisk i tvivl. Du benægter stadigvæk. Jeg skal bare benægte. Du benægter bare. Ja. Værsgo. I var jo dig og Børge var til fest sammen med fredags, var I ikke? Ej, jeg har ikke set ham. Så du ham slet ikke? Nej, det gjorde jeg ikke, nej. Så I var ikke på toilettet sammen? Nej. Nej, hvad tror du om mig? Nej, men... Tror du virkelig, at din kæreste, det er dig utro med din... Nej. Det kommer det. Fortsæt bare. Ekstra dimension. Ja. Okay, ja, det er svært. Ja. Hun vil jo ikke sige noget. Nej, hun vil ikke sige noget, og det vil hun stadigvæk ikke. Men for ligesom at gøre den dobbelte motorvej mere synlig for dig, sådan at du ligesom har også noget sådan lidt verbalt at spille på, ikke? Så kan du jo, samtidig med at du gerne vil have hende til at indrømme nu, at hun har været sammen med din kæreste, så undskylder du også. Ej, det må du virkelig undskylde. Ej, men jeg ved, det er også mig, der er... Måske tænker jeg så lidt for meget over tingene, og jamen, du er jo også min gode veninde, men jeg kan bare ikke forstå, fordi der er nogen, der siger, at de har set dig, som du undskylder, samtidig med, at du egentlig også på den anden side er meget overbevist om, at hun er fuld af lort. Ja. Okay. Okay? Ja. Værsgo. Okay. Det må du huske.
Det var ikke for sådan at gøre dig sur eller noget. Det er bekendt. Undskyld. Jamen, der er bare så mange, der siger det. Og så? Du burde stole på mig. Ja, det burde jeg nok. Du er jo trods alt min bedste veninde, ikke? Jo, men det er bare så svært, når der er så mange, der sådan siger det. At I sådan havde sex på toilettet klokken sådan ved 1-tiden. Så strammer vi den. Det er jo bøge, vi snakker om, ikke? Så I havde ikke sex, men I lavede noget andet, eller? Nej, okay. Ja. Godt. Skide godt. Skide godt. Hvor er I gode. Vi er ikke færdige nu. Der er et led mere. Ja. Det galt lidt, ikke også, at du havde den der, at du kunne undskylde. Det er helt dårligt, ikke engang. Ja. Men det er fint, fordi den kan du bruge nu. Det er nemlig det næste led, vi putter på, ikke også? Ja. Du fortsætter den der, bortset fra, at nu skal vi have den tydeligere. Det slutter med, nu har vi faktisk slutningen på det her. Du taber fuldstændig ansigt. Det er der, den ender. At hun får dig overbevist om, at det er bare din syge fantasi. Ja, okay. Men du skal køre den samme vej nu. Nu skal du bare du skal ikke benægte det fuldstændig nu. Nu skal du ligesom åbne op for, og det er rigtig nok, Børge, han var også med, at jo, det kan godt være, at vi var på toilet, men vi lavede ikke noget. Så du lukker op for muligheden af, at der har været noget, så hun kan blive endnu mere i tvivl herovre, ikke også? Så hun bliver fuldstændig fucked up i sit hoved. Ikke? Ja. Jamen, dig og Børge var jo til fest sammen i fredags, ikke? Gud, jo, det var vi også. Det er rigtigt, jo. Han var der. Ja. I snakkede også sammen. Gjorde I ikke? Nej, jo, det gjorde vi da. Jo, det gjorde vi. Ja. Ja, sådan. I lang tid? Nej, jo, lang tid, jo. Ja, var I sådan, I var sådan intim sammen. Var I ikke? Sådan ude på toilettet? Nå ja, på toilettet, men vi lavede ikke noget. Så er du sikker på, at I ikke sådan lavede noget? Ja. Men det er bare fordi, at jeg sådan har hørt, at de sådan lavede noget, så ja. Nå. Nej. At det er noget, sådan, du kan huske, eller ved du sådan, at de ikke har lavet noget, eller har I faktisk haft sex? Nej. Eller nej, har vi ikke. Men, er du... Nej, men er du sikker? Du er jo trods alt... Du ville sige det til mig, vil du ikke? Hvis du sådan... Jo. Bliv det. Nej, men... Ej, men det... Ej... Vil du sige det til mig, hvis I havde haft sex? På toilettet i fredags. Selvfølgelig vil jeg det. Eller nej, måske ikke. Måske. Nå. Okay, vi er enige om, at I ikke har haft sex. På toilettet i fredags. Klokken 1. Okay. Så runder du af. Det må du undskylde. Og jeg bliver nok bare lidt jaloux, når han sådan er til fest alligevel. Og sådan jeg ikke er. Undskyld. Det er i orden. Sådan indre kampe, man putter på karakteren, jo mere interessant bliver det at se på. Ja. Fordi man sidder faktisk pludselig fra den første scene, ikke også, hvor du bare var, du har været sammen med min kæreste, og så fik hun bare, ikke også. Så det er selvfølgelig også, der er tempo på og så videre, men det er den indre kamp, du gennemlever til sidst, ikke? Her, det er faktisk noget, der gør, at man som publikum lever med i det, som du oplever. Det du gennemgår, det lever man med i, og det er derfor, det bliver interessant. Tak for det. I er skide gode.